ekstremt hurtigt, og der går mange elever sådan midt ud på vejen, og de flytter sig ikke, så der er sådan, ja, der er en fare ved det. Går midt ud på vejen, og fordi at der er ikke nogen cykelsti eller noget fortog. Bilerne kører, og menneskerne så passerer, og så kan det sikkert blive kørt ned. Det er en stor mistake. Især en gruppe, der mangler ligesom sådan, enten en cykelsti eller bare en sti eller et eller andet, eller en fucking overgang. Og så måske nogle bum til at forhindre bilerne i at køre lige så hurtigt. Okay. De burde lave en cykelsti eller en fortog. Og så til folk ikke bare går midt ud på vejen. Der går mennesker forbi på vejen, mens bilerne kører, og der skal, jeg synes, der skal få en anden stil, hvor at, bilerne kan køre. Altså bilerne kører på den side, og mennesker kan køre på den anden side. Der er ikke rigtig nogen sikkerhed, fordi at der er ikke nogen bog, og der er ikke, nogen cykelstil eller noget som helst. Dårligt igen, fordi at der ikke er noget, fortog, så de lige så godt bare blive kørt ned, hvis de går midt ud på vejen, så det er rigtig vildt. Sikkerheden er så stor. Du skal tænke på, at menneskerne passerer på samme vej, hvor der er bilerne kører, så sikkerheden er ikke helt det største. Man kan risikere at dø. Bilerne kører på hurtigt. De kører nogenlunde de 70-80 km ude på den vej, hvor man kunne køre 37. Ja, ja. Så vi har sagt, at nogle bum på vejen, eller en stil eller andet. Fartbombe op, så at bilerne de ikke kører så stærkt eller laver fortog. Tak. Men nogle gange kører jeg lige på en fartbombe. Hvad sker der? Der sker ikke så meget. Jeg har styrt bilen. Jeg gør faktisk rigtig meget ud af at til at overholde hastighedsbegrænsningen. Jeg har en rigtig smart ting i min bil. Det er, at jeg har det, der hedder speed control. Så når jeg trykker knappen, sætter f.eks. til 80, så kører den 80 hele tiden. Så behøver man ikke hele tiden at kigge på speedometeren og køre på hurtigt. Da jeg var yngre, der tror jeg nok, at jeg mange gange kørte for hurtigt, men jeg blev meget opmærksom på, at ulykker det sker, når man kører for hurtigt. Eller der er meget større chance for at ske ulykker. Og jeg bliver faktisk irriteret på andre bilister over de overhænger, hvor altså, hvis jeg kører 80, så må man køre 80, så kan jeg sige, så kommer nogen med 100 timer i timen. Lige netop ude på den vej vil jeg nok føle mig usikker, fordi der ikke er noget fortog. Og der er mange, der kører stærkt, og der er mange både biler og cyklister og fodgængere på en og samme tid i myldretrafikken. Jeg er jo til at banke på den her vej, hvis jeg har fodgænger for risiko for at blive kørt ned. Uanset om vi er bilister eller cyklister, så er vi fodgængere på et eller andet tidspunkt. Den er som fodgænger, jeg er selvfølgelig opmærksom på, da der kører bil på vi. Jeg går helst over, når der er en fodgængerovergang. Men så jeg er jo et menneske, nogle gange så smutter jeg også over, selv jeg bare lige har gået ind til fodgængerfeltet. Ja. Det føler jeg jo ikke direkte, når jeg kører derude, men som bilist kan jeg jo godt se, at det ville være mere trygt, hvis der var et fortog, hvor fodgængerne kunne gå. Fodgængere, de har jo et sti lige til venstre, og de kunne bare have taget stien, i stedet for at gå midt på vejen, hvor alle bilerne. Jamen, altså, hvis man kan se på statistik, og jeg har jo forstand på statistik, så kan man se, så er vi bilister til fare på fodgængere, fordi der bliver slået fodgængere hjemme hvert år. Det, som især er et problem, det er, når man er væk fra byområder. Vi kan bare se Helsingør. Lige snart man kører ud af Essumvej og hen forbi Klodsermotorvej, så holder fortovet op. Og så der kan komme farlige situationer, når der går en fodgænger langs med vejen. Ja. For at sænke farten, man kunne for eksempel sætte nogle bomme op, som gjorde, at bilisterne skulle og ned til bremsen ned. Man kunne også helt klart synes, at der skulle være fortov. Så ja. Det vil da hjælpe alle biler til at køre til stedet. Rasmus Knudsensvej, den er farlig, fordi at der er så mange unge mennesker, der går til og fra busstoppestedet. Men man kunne måske indføre sådan nogle miljøchikaner, altså ikke bum, men de der kurve eller kasser, hvor der står noget i, sådan, så man skulle nærmest køre i slalomkørsel. Det tvinger jo bilisterne til at sænke farten. Men samtidig så skal der også være
synes jeg er en meget bedre fortog til, til at det var en unge, som står til til. Det er jeg ikke klar over, men det jeg ved, det er, at vi er opmærksom på, at der kan være nogle trafikale problemer derovre. Blandt andet med biler og med knallerter og cyklister. Så det ved vi godt. Det er vist lidt af hvert, hvor de generer hinanden på forskellige måder. Men det holder vi øje med, når det er. Og det er både, at bilisterne generer fodgængere og cyklister. Men det er også noget med knallerterne, som måske bliver lidt for stærkt over til tiden. Nu kender jeg ikke til trafik, men jeg tror, det er noget, I laver internt på skolen. Men vi er altid glade for alle tiltag, som gør, at der kan blive en mere sikker trafik, så vi kan, der er så få, der kommer til skade, og der sker så få ulykker. Jeg ved ikke, om man har set nogle problemer derovre, men jeg ved, at man er opmærksom på, at der kan være problemer ved alle skoleveje. Og derfor har man også været derovre. De samarbejder altid med kommunen og med skolen om arbejde for at få en sikker trafik på stedet, blandt andet gennem vores SSP-samarbejde. Vi vil jo meget gerne have, at folk de begynder at behandle de andre trafikanter ordentligt, så at bilerne tager hensyn til fodgængere, cyklister og knallerister, og at fodgængere og cykler og knallerister også begynder at tage hensyn til hinanden. Således at vi undgår, at der sker nogen uheld. Det vi kan gøre, det er, at vi kan samarbejde med kommunen, altså dem, der har med vejen at gøre. Og så kan vi den vej finde ud af, om der skal gøres noget på stedet. Ligesom vi holder øje med, eller kommunen holder øje med, om der sker mange uheld over. Og så ud fra det, så bliver der holdt nogle møder, hvor man finder ud af, om man skal lave en særlig indsats for at få nedsat hastigheden måske, og dermed få færre uheld. Det er vores spørgsmål. Var det godt nok det?